Jeg har en grøn. Altså, du nåede bare lige, at den er kæmpe. Oh my god. Ja. Det var også, når vi spiller bare sådan, ja, så man går i panik. Der plejer sgu da komme nogen. Har I skoven klar? Nej, jeg ved, hvor de kommer hjem med. Der får man ikke et ur. Det er der nede i vejen. Stopper ved det? Tak. For helvede. Er det en dropdag mutant efter jer? Jeg kører. Jeg har hjælpemidler, eller hvad med? Jeg kører. Der er 5 mutant efter mig. Jeg dør. Stændigt før. Jeg skal. Skal jeg køre, eller hvad? Jeg kan jo ikke. Jeg er ikke bilen. Det prøver. Jeg havde hjælpemidler. Jeg er død. Jeg er så min månetelefon. Og hende er fucking fedt nu. Og de der mod tænde, jeg var jo ikke